Testing 1-2, testing 1-2. Jeg laver verdens mindste mikrofon her til at interviewe med. Testing 1-2. Så jeg vil gerne lige have lov til at sige en gang. Hvor er vi nu, og hvor befinder vi os, og hvad sker der? Vi er i Penang. Vi befinder os på 27. etage. Vi er en stille og rolig bustur på 5 timer. God udsigt, regner lidt, men vi er ligeglade. Og jeg kunne forstå, at du skulle have nøglen for at blive lukket ind. Du fik nøglen af en... Hvad var det, hun hed? Hvad var det for noget, der foregik? Miss Carol hed hun. Miss Carol, ja. Super sød pige. Ja. Positiv type. Ben i næsen? Måske, ja, faktisk. Jeg synes, hun ligner, hun havde sådan en boksernæse, som om hun havde taget på slag, måske, eller noget. Det kan også godt være. Lidt omkring lejligheden. Så kan du måske give en lille tur? Det kan jeg godt. Som man siger, vi skal ikke lave sådan meget autentisk mad og sådan noget, bunden kommer til at lukke lidt for meget. No heavy cooking. No heavy cooking, ja. So we just, ja. Så er der stuen. Den er ok stor. Hvor mange kvadratmeter har vi her? Okay, et skud. Ja. Jeg tror, at vi er på lige omkring 57. Har der været noget afslag i prisen? Nej, men det burde der have været. Jo, det har der faktisk. Det har der faktisk. Fordi at hun sagde nemlig, at vi skal betale et depositum på 200. 200, så er jeg sgu da blevet snydt. Ja. Er der andet her, der er værd at berette op for lejligheden? Altså, mit yndlings, det er jo herude. Yes, it's very nice, it's very nice. I like it a lot. Vi siger tak for i aften, og tak til Charlotte, tak til intervieweren, Thomas Pede. Du kan følge mig på min blog, pede@dk.